Altså, det ser ikke Jeg har aldrig set det ikke så vandret i hvert fald. Det kommer han ud sådan helt frem, og så ligger han her i Spanien. Det er fedt nok, ikke også? Han tror, alle de andre White Stand Super Squad. Ja, det er lige på 60 kilo.